Goddag og velkommen til denne frokost, hvor vi i dag skal have rejer i krydret kokosovs. Det er mums. Og ja, det var sgu rigtigt. Jeg er i gang med at skrælle gulerødder, og halvdelen af den skal i sovsen, og den anden halvdel skal i salaten. Det er løgn, det her. Meget fascinerende. De skal skrælles, så skal de hakkes, og så skal de svitzes sammen med hvidløg. Og så skal de i en utrolig fascinerende gryde ret. Og det kommer til at smage himmel. Det er 200% sikker. Svitzes og hakkes i stykker, men den skal først hakkes i stykker, og så skal det svitzes. Men så skal de blande sammen med de andre løg, som vi har gåsvært. Det er perfekt. Hvad skulle man gøre ud som far? Ja, og så skal vi i gryderetten. Det giver den dejligste smag af løg. Hvidløg og løg. Onion. Perfekt. Det er godt. Haksli. Ja, og her har vi jo så et dejligt dansk hvidkål. Det er jo en fantastisk dejlig vintergrøntsag, og den snitter vi simpelthen i fine stave her. Bruger den til vores råkost, som så bagefter skal overhældes med noget dejligt frisk citronsaft. Singirbe officinale, bedre kendt som æggebær, er en fascinerende sydhavsfrugt fra det eksotiske Sønderjylland. Den skal hakkes, eller folk kan skrælles, det er yderst fascinerende. Den skal skrælles, hakkes, parteres, hele rundt, og så skal den steges sammen med løg og hvidløg, og så i gryderetten, ikke? Super, ikke? Smukt. Det vi er i gang med her, det er simpelthen at stege hvidløg, rødløg og normal løg. Det er så fantastisk. Det dufter, men vi skal selvfølgelig have lidt mere i. Hvad er det, du vil putte i, du har på skæen? Det her, det er noget nellike, og det er utrolig skarpt i smag. Så små børn derhjemme, pas på, hvad I putter i, ikke? Nu bliver det stærkt. Nu bliver det lidt stærkt, du. Det er utrolig kras. Det krasser godt i kæden, ikke? Så har vi noget kanelstængler her, som vi også lige skal have i. Det er vigtigt. Vupti, i med dem. Så har vi nogle laurbærblade, ligesom Cæsar har på hovedet. Dem her har det heldigvis ikke haft på hovedet. Ned med dem. Så har vi noget gurkemeje, og gurkemeje, det er ofte det, du ser i karridressing for det er fantastisk. Altså, det er lækkert. Det giver ikke så meget smag. Det fremhæver smagen i forskellige råvarer. Men det giver allermest farve. Og hold kæft, jeg brænder nallerne nu. Altså, det er pyt med det. Vupti. Så har vi jo selvfølgelig også det klassiske cayennepeber, som vi også lige skal have i. Det skal jo smage af noget, ikke? Det skal det sgu. Det skal det. Vupti. Jeg gider ikke brænde nallerne igen. Så vi tager lige sådan stille og roligt. Noget skal der jo i, men det skal alligevel ikke være for stærkt, vel? Jeg skal også kunne spise det, ikke? Du skal også kunne spise det, det er helt rigtigt, Herman. Men jeg synes, det dufter dejligt, hva'? Lige få det duft med ind. Kan vi få det ind i kameraet? Det tror jeg nok, vi kan. Vi forsøger i hvert fald. Kan I også dufte? Det dufter rigtig dejligt. Jeg tror sgu næsten lige, vi skal have lidt mere cayennepeber. Jeg synes ikke, der kommer så meget. Men så hopper vi tilbage til studiet. Jamen, det gør vi bare. Yep. Vi ses her. Goddag, og nu er vi i gang med at lave dressing til frokostsalaten. Og den består af citron. Den er god. Og så når engebær, det dufter ligesom myggesaft eller et eller andet. Det synes jeg. Og der er også sukker i selvfølgelig, fordi Herman og sukker, det hører altså sammen. Men frokostsalaten, den består af hvidkål, gulerødder, det er faktisk kedeligt. Der burde være noget mere i. Sukkeren hjælper på det ene. Det var saften, selv engebæren, men vi har snydt lidt, for den er her. Hvor duft, det kan I ikke. Så det smager, det er dejligt. Det er sundt, det siger de i hvert fald. Der er sukker i, det er dejligt. Den er god. Nå, ja, det skulle så have været hernede i, ikke? Men ikke på bordet. Vi prøver igen. Så hælder vi lige så pænt, så skal vi kunne se. Yes, det er frokostslag. Det er saften.
Sådan. Så shaker man det lidt. Kører det lidt rundt, så saften kommer godt rundt. Og man kunne også kaste med det, men vi har ikke med lås, så det vælger man med. Shake, og så rup til. Så er den klar og fin. Og gulerødder. Det gør det bedre. Ej, så råkålsalat, numse og rør rundt. Det gør man jo ikke med hænderne. Så det finder vi lige noget at gøre med. Men den er god. Glæder jeg. Kokosmælk. Det skal der også i. Det giver en dejlig smag. Det ser dejligt ud, mine damer og herrer. Det ser fantastisk ud, hva'? Og ned med det. Det er veggie. Man får alt med. Både det firkantede, det hårde og det hele, og så vandet nede i bunden. Det er det er sandelig godt, det her. Altså, hvis det ikke var fordi, de skulle i maden, så havde jeg spist det selv. Må jeg så ikke også smage lidt? Nej, søn, der har jeg prøvet at forklare dig. Far først. Børn bagefter. Jamen, jeg er jo lige blevet voksen. Det er fuldstændig underordnet. Det var mig, der adopterede dig og hentede dig i Uganda, ikke? Jamen, jeg ved bare, hvorfor jeg så fra Uganda. Ja, det må du spørge din mor om. Min mor, hvad var hun? Det ved jeg ikke.